Lyngby Gymnasium er fællesskab og faglighed. Venner og viden, hånd i hånd. Vi tænker nyt, med innovation og projekter som en del af hverdagen. En hverdag, hvor vi både skaber værdi for os selv og for andre. Rammerne er tænkt forfra, og vi har plads til nysgerrighed og nørderier. Lyngby Gymnasium. Vær med til at tænke nyt.